Hej, eller skal vi tælle ned eller sådan noget? Jeg bare start. Jeg gider ikke engang det her. Velkommen til mig og Chris Coles, hvad her det, Minecraft-serie. Ja. Cap, han har simpelthen tvunget mig ud i det her. Han har seriøst skrevet til mig hver eneste dag, siden han lavede sin egen gaming-kanal. Og hvad, er det ikke langt til siden nu? Det vil tage sig tur i stykker. Mig og Jan, vi har snakket længe om, at vi skal spille det. Nej, her Minecraft her. Cap, du har snakket længe. Hold din kæft, Jan. Hold kæft, Jan. Rigtig længe siden, jeg har spillet Minecraft, Jan. Lige siden, at du ikke gad at spille med mig mere, så har jeg faktisk ikke spillet det siden. Ja. Men selvfølgelig, din computer var gået i stykker. Var det ikke det, eller hvad? Nej, Cap, det var din, og du tog min. Du tog min gamle. Det er derfor... Hallo, du har sgu det min gamle lige nu. Det er den, du sidder og spiller på. Du har jeg røv, Jan. Kan du egentlig ikke give mig et nyt tastatur? Fordi mit, det fucker rimelig meget op, Jan. Nej. Hvis jeg dør, ikke gør, eller noget som helst i det lortspil her, så er det på grund af mit taste. Det er godt med dig, du. Vi skal videre, Cap. Vi optager begge to. Så hvis man har lyst til at se Total Pro Minecraft, så er det inde med mig, jo. Og hvis, hvis man vil se Mega Pro, så er det inde på capgaming.dk. Hvad er det, det handler om, det her spil, Jan? Jeg vil faktisk have kaldt den spillecap. Ja, og det, så skriver jeg til dig, Cap, det gør du ikke. Men der var en stor, fed mongol, der allerede havde kaldt sig spille, Jan. Jamen, Cap, du er sådan en, der bare leecher på noget, der allerede fungerer i forvejen. Hvad fanden betyder det for noget leech? Ikke noget. Altså, du hugger også træ, godt, Cap, godt. Jeg hugger din mor. Har du egentlig set, at ham der, Tobias Møller, han har lavet sådan en kanal med sin kæreste? Ja. Jeg elsker de videoer. Har du set min spillevits egentlig? Ja, jeg har set dem, og jeg forstår ikke, hvorfor du spiller Goat Simulator. Eller, nu ved jeg godt, at jeg selvfølgelig også har spillet Sly Cooper og sådan noget mærkeligt noget på min vand. Jeg har faktisk tænkt mig at spille, hvad her det, det der, hvor man var en orm. Det der agar jo. Nej, Snake. Nå, på Nokia eller hvad? Hvad fanden laver du, Cap? Du skal ikke begynde at slå. Det kunne faktisk være meget fedt at skaffe en Nokia og så bare spille det. Hvorfor reagerer du ikke på at slå dig? Fordi det er vant til, Jan, at blive slået på. Nøj. Hvad er formålet med det her, vi har gang i? Vi står det bare er jo bare at spille. Spille og hygge, Jan. Spille Minecraft, og så bare hygge. Hvorfor skulle du hakke den der, de store fede fjols? Hvor fanden blev du af? Og der. Det er jo bare spille, Jan. Ja. Spille, Jan. Spille, Jan. Mega sjovt. Ja, det er fordi, men, du havde spil, ja. Og så... Ja, hvad? Solen den er så ved at gå ned. Vi er så rimelig screwed. Okay, vi fuck, Jan. Fuck, man. Fuck, Jan. Vi skal finde sted. Vi kan sove, Jan. Hvis vi ikke finder sted, så dør vi, Jan. Ja. Kan du stop? Fuck, det er tastatur, Jan. Jeg skal have et nyt. Se, jeg drukner fandme nu, Jan. Skynd dig nu, Cap. Jeg kan ikke, den stopper mit fucking tastatur, Jan. Shit, din hals er da også ved at gå det helt... Det er taste, Jan. Det er taste, det her. Jan, for helvede. Og jeg svømmer sygt hurtigt herne i. Ej, Jan, hvad sker der? Jan, jeg fucker. Hvad sker der? Kæft, det ser hakket ud, det du har gang det... i. Ej, det er fordi, jeg har spildt væske ned i det. Hvorfor noget væske har du spildt ned i? Skal vi det se? Ah? Vi skal ikke snakke, det sidder. Jeg har spærmet ned i mit tastatur, Jan. Okay, det er i orden. Åh, du har fået nyt achievement, Stone Age! Ja, der er nogen, der er lidt hurtigere her. Du render bare rundt og falder ned i vandet. Du skubber! Jeg skubber ikke en ski. Må jeg godt bo her nede i dit huller, som man siger? Ja, jeg er i dit hjem her, Jan. Det er her, du skal bo. Oh, fuck. Hvad skete der? Ja, det var, fordi jeg fik en tuskale i halsen. Åh, nej. Chris Cole, getting a upgrades. Hvorfor tror du ikke, jeg kunne lave det her selv? Fordi, Cap, du fatter jo ikke noget. Du rører mig ikke med den, jeg ved allerede, hvad du vil, Cap. Nej. Det sagde hun ikke over. Du rører mig ikke med den der, Cap. Er det ikke noget med, man kan lave kul ud af træ nu? Eller jo, men jeg føler også bare, at vi skal videre, Cap. Fordi jeg kan ikke se solen på himlen. Nej, men du har sgu da lavet det hul herovre, har du ikke? Jamen, det skulle bare lige få nogle sten, bare lige for at få en pickaxe. Okay, nu laver du lige en bog. Ej, Cap, det er seriøst mørkt. Så er det værd en kvinde for sig selv. Nej, kom herop. Vi smutter nu, Cap. Hold kæft, det er hyggeligt, det her, Jan. Jeg ved ikke, hvad vi laver lige nu. Ja, du sejler sgu da, for vi skal overleve, mand. Natten over. Hvor er der en skelet der her? Eller et skelet? Hvad? Hva? Prøv at høre, hvis jeg tager en lille lure, så hvad her det? Så kan du bare sejle imens. Det er jorden. Du kan bare sove for nu af, så. Nej, jeg sagde, jeg tog en lure. Ja. Altså en... Mor. Skal du ikke kende lure? Ah, jeg drukner. Jamen, Cap, du er seriøst, mener du, at din tastatur er helt døgnet, eller? Ja, det er lidt... Det er på grund af det ski, sagde man. Hvorfor du ikke lavet noget svære, Jan? Det er der skulle stå for alle remerende. Jamen, Cap, hvad fanden skal du så? Ja, jeg skal sgu da overleve. Nej, der er en lille skildpadde, unge Jan. Ej,
Der er en lille skille, Jan. Det er skille! What? Jeg tror faktisk ikke, jeg... Cap. Ej, lad være. Jamen, er det skille? Så får du en med den samme størrelse der, eller hvad man siger. Hvorfor? Bliver den gal nu? Skillemor? Ja, jeg hopper op i og bider dig i halsen nu. Var det ikke det der... Var det ikke skille, den hey? Det var min. Ja, den der, du aflivede. Ej, Cap, det har jeg ikke. Hov, for satan, Jan! Ej, nej, nej, Jan, jeg dør! Jan, for helvede, hjælp mig! Øj, jamen skille for helvede, der var skille! Ja, skide hul i den, eller det var lidt mærkeligt. Hov, der er en skillemor herinde. Kan vi sejle uden dig nu? Altså, sejl for helvede, jeg har kun et halvandet liv. Hvorfor har du kun det? Ja, fordi jeg skulle se, at nu skille det, og så begynder du med at stå og kaste zombier på mig. Jeg har ikke gjort en skide. Hvad skete der egentlig med skille? Den blev afleveret til et skildpadereservat. Ja, ja. Det sagde din mor og far, men jeg ved godt, Bent han rev halsen rundt på den. Det tror jeg altså ikke, han gjorde. Kan man egentlig godt rive halsen om på en skildpadde? Det ved jeg ikke. Vi finder ud af, hvor skille lever. Den lever jo stadigvæk, sådan en skildpadde, den kan jo blive 500 år. Jeg tror også, den bliver rimelig gammel. Nej, der er spyjern, Ja, jeg så den lige blive kastet, men... Ja, hvis den har ramt mig i fjeset. Der er bare vand over. Vidste du godt, at jorden der, hvad her det meste af jorden, er dækket af vand? Ja. Okay. Er det ikke hyggeligt, det her? Jeg vil hellere skide i munden, end at sidde i den båd her. Ja, det vidste ikke første gang, du prøvede det. Så. Du lukker bare røven, Jan. Jeg kunne faktisk godt drikke en sodavand. Har du en? Jeg drikker energidrik lige nu. Cap, hvornår drikker du ikke energidrik? Når jeg sover. Det passer faktisk ikke engang. Jeg har set dig drikke det i søvn. Ja, og hvad så, hvis jeg har indlært det? Se, hvad der er herhenne. Der er vand, eller hvad? Jeg vil bare se vandet her. Oj, hvad fanden? Oj! Nej! Nej! Fuck, jeg ved... Jeg tror lige, jeg lagde en lille nugget der. Det er der, hvor jeg sejlede. Kom væk for helvede. Kom væk, Jan! Ja, nu kan vi ikke mine i 5 minutter. Nej. Den er det lige bag ved os, Jan. Han kommer derover. Han er derover. Han hopper. En lille delfinis. Hvorfor fanden kan vi ikke mine? Fordi vi har fået sådan en mining-fatigue. Ja, det var da godt, du gav os det, de store fjols. Jamen, jeg vil sgu da bare give dig et chok med det der. Jamen, jeg har da rigtig meget lyst til at mine nu. Cap, der er fandme en båd i vandet her. Ja, det er den, vi sidder i for helvede. Ja, spært. En synket båd. Og Cap, hvis du drukner i båden... Der er også land derover. Så får jeg nedtur på. Nu tager jeg herned. Ja. Nej, det kan vi jo ikke. Hvorfor ikke? Nej, det kan vi jo ikke. Vi kan ikke mine. Ej, Jan. Du må tage den båd der, og så finder du bare hjem, ikke? Cap? Nej, Cap, hvad fanden laver du? Jeg er på vej væk. Jeg kan ikke vente på dig mere. Jamen, så har jeg til gengæld en leather cap. Det burde være dig, der fik den. Ja, har Projectile protection 3. Hvordan fik... Jeg kan ikke komme tilbage, Jan. Ja, du er stuck derhen. Mens jeg bare looter alt det her til mig selv, så. Cap, hvad gør vi egentlig? Skal vi bygge et hus sammen, eller skal vi bygge... Jeg vil gerne indrømme, at jeg har lidt nøje over at sove sammen med dig. Efter det, der skete sidst, eller? Jeps. Hvad hedder det? Vi bygger bare hus ved siden af hinanden. Okay. Vi tager sig tur og kokker, det er det, jeg siger. Og nu bliver du med at sejle, nu trykker jeg ikke mere. Hold kæft, det gang lort. Du skal ikke... Jeg er ved at dø. Er du? Så tag den her. Raw mutton. Hvad fanden er det for noget? Raw mutton? Rej. Der skal en kiste mere her. Oj, buried treasure map, Cap. Ej, det er løgn, det er løgn. Er der buried treasure? Der er fandme buried treasure. Jeg elsker buried treasure. Jeg har en her, men jeg tør ikke give dig den. Det har jeg simpelthen for nøje over. Hvorfor? Har jeg bare, Cap. Det ved du også godt. Hop ned i båden, Cap, så prøv at se, om vi kan finde den her treasure. Nej, på den båd. Hvad hedder det? Vi burde... jeg lover næste gang, så skaffer jeg lige tastatur, der virker nogenlunde, Jan. Ja. Og jeg har faktisk haft et tastatur, men jeg har solgt det til Antonio. Ved du hvad? Du skal da være med at sælge alt til ham. Ja. Ja, men du ved godt, hvad han gør med det. Hvad gør han med det? Han køber... Ja, det ved du godt. Nej. Han er jo pusher, Jan. Nej, Cap. Så er det godt, du kan sælge dit tastatur til sådan en røver. En røver? Ja. Nej, han bruger han det faktisk. Han sælger organer. Når bruger han det bare, eller hvad? Ja, ja. Oj, emeralds og iron cap. Hvorfor skal er du så slow, man? Vi kan jo heller ikke hakke noget på grund af dig, din store abe. Altså, jeg render bare rundt og looter her. Hvordan altså, kan du det? Du kan jo ikke hakke noget, man. Du har den der orm der på dig. Men til gengæld, på se, Cap. Ja. Buried treasure map. Et mere? Nu har vi to. Ja, hvad? For vi skal, det er seriøst lige herhenne. Jeg skulle til at sige det der lige herhenne. Tager du båden med? Nej. Nå. Hvad fanden er det herovre af? Jeg synes faktisk, det er ret vildt, hvordan vi har klaret os uden mad. Ja, jeg fik da nogle kartofler af dig. Seriøst, hvor er det henne, det her? Altså, er det derovre, eller hvad? Er det derovre, du er på vej over, Jan?
Kommer du tættere på, Jan? Hvad, Jan? Svar mig lige, Jan. Det er sgu da overhovedet ikke derovre, Jan. Jeg er så forvirret omkring det her. Hvorfor fanden kan jeg ikke... Hey, der er du, Cap. Ja, det er da flot set, Jan. Du har øjne i hovedet. Ja. Se det her hen. Vi er på vej derhen nu. Det var det, jeg sagde, Jan. Og så til venstre. Venstre. Hvad fanden? Derhen ved træerne. Nej, nu... Ja, det er ved træet. Der er træer over det hele, dit store fjols. Ja, til venstre. For helvede. Over ved svampen der. Ja. Jeg tror, det er derhen. Ja, ved du hvad, det er lort, det her. Jeg finder aldrig ski treasure lort. Jeg hader treasure ting, det har jeg sagt til dig. Det er typisk dig at sætte mig ud på sådan noget lort her. Nu er jeg lige ved at finde den, Jan. Så du vil sige, hvis jeg finder den, så beholder jeg alt selv? Ja, det gør du bare. Hvis jeg finder den, så beholder jeg alt selv. Okay. Kan jeg kraftigt med låter for du fik du bare helt ude på dyb vand. Hvad fanden? Men det er, jeg kigger bare på mappet, jo. Jamen, Jan, for helvede, det er lort her. Hvad er det for noget lort, det her? Var det noget med, hvis for eksempel, at jeg fandt den, så beholdt jeg alt selv. Ja. Har du fundet den? Okay. Jamen, det ved jeg ikke. Har du fundet den, Jan? Måske. Gud, har du ej. Nej, det har jeg ikke. Ja, altså, er du sikker på, at det er tæt på? Altså, jeg er ikke... Jeg sagde, du skulle følge med mig, men det gad du ikke, jo. Du er ikke en ski tæt på. Du tager røven på mig lige nu. Janni? Ja? Beholdt man det selv, hvis man fandt det? Ja. Okay. Har du fundet det, eller? To diamonds. Hvad? Du snyder som mig, Jan. Hvor fanden er du henne? Noget emerald, noget iron ingot. Ja, heart of din mor, mand. Ved du hvad, du kan fandme lukke røven. Jeg hader dig alle på jorden, mand. Vi skulle deles om det. Det var det, vi aftalte. Nej, Cap. Det er blevet optaget. Du sagde, det var langt væk fra. Jeg har aldrig sagt, at du måtte beholde det selv alene. Jeg sagde, Jan, vi er gode venner. Vi deles om det. Men nej, nej, Jan, han er bare mega selvisk i røvhul, mand. Jeg håber kraftigt, at du kan se dig selv i øjnene, Jan. Cap, hvor er du henne lige nu? Ja, jeg er sgu da ude på vandet, men jeg var i gang med at sejle hen for at finde det til os. Og så vil jeg have splittet det med os. Ja, jeg har splittet det, Jan. Jeg har splittet det imellem os. Det er sjovt, hvordan du lige... jeg kan se dig derhenne. Ja, du det er flot. Langt væk fra der, hvor det var, Cap. Ja, det var da, fordi jeg troede, det var den vej. Jeg har også cooked fish. Ja, jeg kan skabe kraftigt med cook din fish, mand. Jeg kan love dig, for jeg slår tænderne uge på dig, hvis jeg møder dig. Det er, hvad jeg har her i hånden, Cap. Hold kæft, hvor jeg hader dig, mand. Og den der bird treasure map. Hvorfor er det en, du her spiller, Jan? Hvorfor er det en, du hedder Spor? Jeg her... Nej, jeg her Cap Gaming for helvede. Subscribe, abonner. Cap, du må gerne få den her. Det er jeg da rigtig glad for, Jan. Hvorfor jeg har kun... alle mit iron, og det... Ej, du må ikke få mit guld. Det beholder jeg selv. Har du guld på dig? Iron? Har du guld på dig, eller? Ja. Golden, Jan. Jan, jeg har halvanden liv snart, ikke? Og hvis du rører mig igen, så kan jeg kraftedeme... Ja, jeg kraftedeme, så hakker dig ned, mand. Du får alt mit mad. Skal du ikke selv have noget, eller hvad? Du ligner, en fyr, der godt kan lide mad, Jan. Kæft. Det er fordi, du har lagt dig uge. Men ved du hvad? I går, der løb jeg 5,2 kilometer. Og det var meget vigtigt med det der 0,2. Var det ned til køleskabet og tilbage igen, eller hvad? Ej, det er jo ikke, fordi jeg har sådan 5 kilometer kvadratmeter. Nej, men når du løber frem og tilbage flere gange. Kæft. Ved du, Jan, det her skitastatur, jeg kan kraftigt love dig for, hvis du ikke fikser det, ikke? Så sejler du bare, Jan. Jeg spunder lige en energidrik imens. Ja. Bone-in monster. Ej, det er faktisk en run ned for Rema 1000. Okay. Det lyder godt nok, som om det er noget, man får ondt i halsen af. Ej, man får sygt meget diarré af det. Ej. Hvad vælger, Jan? Ej, nu... Det er fordi, du er sejl, Jan, du er. Jeg er sejl, Jan. Du har altid været... Har du egentlig ikke været ude at sejle meget i dit liv? Nej. Jeg så dig og Bent... I byggede sejlbåd. Nej. Var det en elløbhjul? Byggede I elløbhjul, Jan? Nej. Prøv at se den. Prøv at lade sejle tilbage. Hvad er det herinde? Ja, det er kraftigt med et stort hul. Hvad fanden er det for nogle emeraler, der er der? Nej. Kover. Har du ikke set det før? Nej, jo, jeg har da set kover mange gange. Hvad fanden er det, der er deroppe? Hvad for noget? Jeg synes noget, der er heroppe, Cap. Herop? Hvor er det herop? Det er meget sjovt, at du gør rim med mit jyske. Nå, det er en kanin. Ej, seriøst, fik du mig til at hoppe helt derop efter en ninus? Ja, det er mega sødt. Jeg vil bare gerne slå skille ihjel. Der er lige noget kul her til at skabe. Det passer mig godt, når du her Chris Cole. Ja, det er meget sjovt. Det lyder som sådan et rappernavn. Hey yo, my name is Chris Cole. I'm spill Jens. I spill Tess Mans. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg hedder det. Jeg kan ikke huske det. Det er fordi, du er helt i rundskaber. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo.
Hej, jeg her, Jan. Jeg er her, Jan. Jeg er Chris Carls. Jeg spiller Minecraft. Oj. Hvad så? Wow, det her, det ser sindssygt nøje ud. Men det ser, wow, det ser sindssygt ud på scen. Jeg kan ikke se det. Jeg skal lige derhen. Hvad fanden er det her? Det der. Og der er en lille gris. Oj, kæp, jeg var synes lige ved at falde helt ned. Jeg mener, jeg var lige ved at falde helt ned der. Det ser sygt ud. Okay, nøj, gjort. Jeg kommer, Jan, jeg kommer nu. Ej, hvor dårligt. Yes, der skete mig ikke noget. Nå, godt. Det gjorde bare lidt nas. Åh, lang ned, Jan. Det ser sindssygt ud, det her. Du skal ikke ned i det hul hernede, Jan. Du bliver suget ned i et hesthul. Du skal passe på, Jan. Har du ikke hørt om hestehuller? De er sygt farlige. Jo, det er sygt nøje. Ja, så bliver du druk, når man bare... Okay, Cap, jeg gør så lige det. Hvad er det der dernede, Jan? Hvad er det der dernede? Er det guld? Er det guld? Er det guld? Er det guld, Jan? Nej, det bliver mat. Nej, nej, det bliver mat nu. Oh my god. Hey, der er iron her. Lad os tage det. Jamen, Jan, det bliver nat for helvede. Nat, Jan. Ja, men det er fint, Cap. Det er det sgu da ikke fint, hvis det er nat for helvede. Du ved godt, hvad der sker om natten. Oh, det ser vildt ud her, Cap. Det vil jeg ski på, hvis der kommer zombies. Og jeg tror, det er død. Død? Hvis du har været død der, ikke? Så har jeg skrejt og grine, Jan. Nej. Jo. Hmm. Hvad sker der for, vi er så slow? Det er allerede nat igen. Jamen, jeg kan ikke bevæge mig jo. Ej, det er nat, Jan. Det er jo helt nat, Jan. Det er godnat. Det er godnat, Jan. Og nøj, der er langt ned der, Jan. Tøs, hvad gør vi lige? Hvad skal jeg gøre, Jan? Er det udrengerøver? Bare gemme sådan et hul? Det bliver vi sgu næsten nødt til. Ej, der kommer zombies nu, Jan. Jan. Ja. Gå væk, Jan. Det skulle ikke. Jan, skulle Jan, for helvede. Gør det med det der, det skal vi bruge. Jan, hvor vi henne? Nu tænker vi bare lige sådan, det lyser op nu, og så er der bare en... Jeg skriger, Jan. Ej, det er bare en... Jan. Åh, nøj, Cap. Nej, det er en gråt. Ja, det er en sgu en gråt. Det er mig en lille gråt. Nej. Cap, der er noget der. Nej. Jan, du er for fanden. Du er nøj, Jan. Nej, jeg kan ikke lide det her, Jan. Jeg er her snog her, mand, Jan. Hvorfor kan du gøre det her mod mig, Jan? Cap, det er okay. Kom, dig med dig, det er Jan. Jeg vil fisk fange, Jan. Jeg er fedt fang, Jan. Du har nok ikke med mig, eller hvad? Nej, jeg prøver bare at beskytte dig, Cap. Du beskytter mig aldrig en ski, mand. Jeg har aldrig glort. Kraftdame, mand. Det er det eneste, jeg kan stole på. Det er kraftdame BJ. Jamen, BJ, han er her ikke. Kan det være fedt at spille? Hallo, kan vi ikke spille med BJ på et tidspunkt? Kan ikke være sådan en guest appearance? Jo, hvis han stadig lever. Cap, det gør han. Jeg så ham den anden dag. Ja, men... Man ved aldrig med ham. Åh. Om man lige har hakket livet af sig selv inden. Cap. Det er ikke noget, man laver sjov med. Nej, okay. Jeg mener det. Ja, tag nogle torches. Ej, Jan. Ej. Jan. Åh. Oh. Hvad sker der? Åh. Oh. Jeg kom til at kaste min... Din diamonds? Ja, det var sgu da ikke meningen. Diamonds in disguise. Åh oh, nej, Jan i. Ja, jeg mener det. Det er på dit eget risk, du hopper dernede. Der er kolds. Ja, vi skal bare tage alt det, vi kan. Vi kan lige skal bruge tid. Du hopper bare selv dernede, mand. Du er simpelthen for gnu, mand. Nej. Kæmpe gråtmis, det her nede. Nej, det er Jan, det er nøje det her. Så jeg tager bare kul og sådan noget. Ja, det er flot, bare. Jan. Jeg hager Minecraft, Jan. Hvorfor fik du mig til at spille det her? Det er sygt nøje, mand. Jeg vil hellere spille Five Nights at Freddy's. Hvad? Du har tvunget mig til at spille det her. Ja, det ved jeg da godt, men jeg havde da regnet med det, hvor du er sådan en lille hyggelig spiller, vi fik sammen. Ja. Hvor er du henne nu? Hvorfor? Jeg gik ned i det andet hul, der var. Hvad fanden er det her? Er det duelort? Ja, det er helt klart duelort. Hvad fanden er det? Nej, nu kokker du raw irons. Ej, har du først fundet iron nu, Cap? Ja, jeg tror du var duelort, og nu har jeg fundet en flagermus. Hej, lille flagermus. Må man godt hakke dem, eller hvad? Det styrer du vel selv. Du hvorfor fanden ser iron sådan der ude, Jan? Det ser da helt anderledes ugen før. Nej, så er det fandme længe siden, du har spillet. Ej, det er det så ikke, Jan. Jeg har spillet Minecraft i mange år. Det har du så åbenbart ikke, jo. Jo, det er bare mange år siden, jeg spillede det sidst. Ja. Hvorfor fanden har de ændret irons? Irons. Skal du drille, eller hvad? Ej. Hvad er der, Jan? Der er sindssyge ting herhenne. Jeg gætter på, der bare er noget mere emeralder og sådan noget. Nej, jeg er her, Cap. Hej, Jan. Jeg tror lige, du er en anden en, der spiller på serveren. Ja, helt klart. Ja. Prøv at se. Hvad? Cap, ja. Gå væk igen. Hold nu kæft, Jan. Jeg prøver at komme med. Se. Hvor ser det fedt ud, Jan. Cave system. Det ser meget sygt ud. Ja, prøv at se det derhen. Der er sådan en af de der mærkelige nogen. Cap. Hvad var det for en skrig? Jeg fik et kæmpe chok. Det er en lille nøje på, ja.
Ja. Hvor der er langt ned der, Jan. Du skal lige passe på. Jan. Pas på. Åh, Jan! Nej, stop. Jeg kan sgu da ikke vide, du står og graver ned af. Du, man skal aldrig grave ned i det. Ved du sgu da godt, har du aldrig lært det? Nej, lige der måtte man godt. Nej, man må sgu aldrig grave ned, især når, ikke når man spiller multiplayer. Hvad fanden er det for noget, det her? Øj, guld. Ej, hvad fanden er det her? Det er clay. Nej, sgu da det der. Hvad for noget? Herover. Det er sådan en paddehat, jeg ved det ikke. Jeg prøver bare at tage det her guld. Nå, er det en paddehat? Ja. Vi har en kammerat, vi kalder paddehatten. Nå. Men det var fordi hans hoved, det er lige en paddehat. Altså hans tishoved. Så hvis vi er ude i noget helt nøjeligt nu, det har jeg alle dage været. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Ej, det er nøje det her. Hvad fanden er det her, Jan? Ej nej, kig den i. Jamen, det er det, jeg tænkte, vi skulle prøve at komme ned på. Hvorfor, hvis det er nøje? Hvorfor er der paddehatter hernede? Du skal ikke træde på paddehatten, Jan. Ja, så falder man ned igennem den. Ej nej, der er jo herinde. Der er herinde, Jan. Der er lapis. Du skal ikke kalde mig lapis. Nej. Er det sådan hvad er det, de her dungeons? Er det dungeons, der er hernede? Jeg ved slet ikke, hvordan vi kommer op igen. Ej, du hopper bare op igen, jo. Ja, okay. Ej, nej, der er irons inde i dungeons. Hvad fanden? Ej, vi er langt nede. Er det appelsiner? Jeg elsker apple signs. Pas på, Jan, dybt hul. Ja, det er rimelig. Du skal ikke falde derned igen. Nej. Du må aldrig op. Ej, det er nøj, det her, Jan. Nu laver du ikke en eller anden nøj move, Cap. Jeg mener det. Vi skal fandme prøve også, som vi kan. Jan, jeg tror, de der apple signs, de lyser op. Ja. Det er glowberries. Hold din kæft. Hmm. Hvor fanden ved du fra det her glowberries? Fordi jeg spillede ret meget længere tid, end du har. Ej, Cap, det her det er fuld nøje. Jeg gad godt derned, fordi jeg putter over, hvis der er diamond eller et eller andet. Så bare hop. Det ser ud som om, at du kommer ud og spillet. Ej, nej. Jan, tager du bare hop ned og hop der på, der er vand. Så... Hvad? Der er vand dernede, Jan. Jeg kan se, der er vand. Nej, det er ikke. Jeg har så meget lyst til at slå til dig lige nu, Jan. Det skal du ikke. Hvordan kommer vi derned? Se. Jan, du er fuld nøje lige nu. Ja, det er jeg fandme. Ej, nej. Jansi, mand. Okay, det er fuld nøje hernede, Cap. Jeg har nøje over mit tastatur, bare trykker lige ud. Nøje! Ja. Hvad fanden har du fået mig? Ej, det er meget smukt med de der glow barrels. Du kan hoppe ned på de der paddehat der. Ej, nej. Nej, det tør jeg ikke. Jan, ved du hvad jeg tror, der er hernede? Hvad? Den der ene monster der. Nej, det tror jeg sgu ikke. Den okay. Der nye... Ja, det er fint nok. Det gør ikke noget. Det her, det er fuld nøje, Cap. Hop ned på en... Ja, vi bliver skudt på. Men det kan jeg sgu da godt høre. Oh shit, og vi har ikke engang noget mad. Hvorfor fuck er du hoppet herned uden mad? Kan man æde glowberries? Det kan du godt. Nej, kan man? Glover man op, så? Hvordan tager man det? Nøj, hvad der skyer efter os? Nej, den skyer efter dig, Jan. Han er ude efter dig. Hvis du rammer den paghat dernede, så dør du ikke. Ah, det tror jeg altså lidt, jeg gør. Er vi ude i noget nøj? Er vi ude i adventure, eller er vi bare... Ja, men hvad fanden tror du, vi er, når vi er hernede? Det er ja, lidt for sent, Jan. Det er lidt for sent at komme og sige, at du ikke vil have adventures nu. Og hvad det, der er derovre? Hvad? Jan! Cap? Jan, Cap? Jeg røg ned, Jan! Mit tastatur fuck op, Jan! Nej! Jeg røg ned, Jan! Ej. Jeg røg ned! Ja, jeg nakkede den. Cap? Jan, jeg røg ned! Cap? Jeg er her. Det er ikke sjovt, det her, Jan. Det er ikke sjovt. Jeg har den. Gud, har du ej. Jeg skal ind her. Sådan der. Det eneste, vi kan nu, gør, det er at leve af glowberries. Det er fandme et lort liv. Ja. Det er virkelig lort. Nu kommer der zombier, Cap. Vi er screwed hernede. Hvad laver vi os? Sådan helt seriøst, hvad laver vi? Det er dig, der er idiot. Ja. Jeg kan komme op sådan her, tror jeg, så kommer jeg... Cap. Ej, der er lukket af. Ej, nej. Jeg dør nu. Ja, hvis du er den første, der dør, så er det kraftigt med Kraken. Ja. Jeg skal nok komme op. Jeg har masser at leve for. Cap, jeg kommer lige ind til dig. Jeg mener, hvis du slår mig på mig nu, Cap, det skal du fandme. Hvad laver du? Ja, bare ved at komme op til jordflaget. Det er en god idé. Hvor langt er vi nede? Det er minus 23. Ja, det er ikke så langt. Oh, shit. Hvad laver du? Du skal ikke slå mig ihjel. Det gjorde jeg heller ikke. Jeg kom til at plante de her glowberries. Du er simpelthen den største idiot, jeg kender. Uha. Nå, men så kan vi jo bare bygge os op her, ja. Det er meget optimalt, jo. Vi skal da nok finde noget sjov på vejen. Hvor langt var vi ned? Minus 23. Er det langt? Ja. Rimelig langt. Åh, Cap, der er sådan en lille zombie her. Lad ham dog være, mand. Nej, det kan... Ej, der er to, der er fandme to, Cap. Der er to. Ja, du skal ikke komme herop. Du skal fandme ikke komme her og tage zombier med herop til mig. Shit. Jeg er lykkelig for mit liv. Nej, nu er der en stor zombie. Stop. Jamen, Jan, du er da en idiot at tilkalde. Nej,
Hvad laver du? Cap, jeg er screwed. Behøver du sgu ikke at sige til mig, det ved jeg da godt i forvejen. Åh, oh, Cap, hvorfor? Hvad laver du? Jamen, jeg er helt done hernede, mand. Så kom det, jeg er da på vej op. Jeg er snart op. Jeg er seriøst. Der er 6 zombier og en creeper. Det lyder som en sang. 6 zombier og en creeper. Morten Mønster laver en ny sang med det. Jeg har 6 zombier og en creeper. 6 mænd zombier og en creeper. Nå, ikke noget. Jan, jeg er snart op, altså. Er du? Ja, jeg kan se jord nu. Au. Nøj. Hørte du det? Ja, det hørte jeg da. Nøj, hvor jeg er på vej hen her. Ej, det er lige nøj nok, det er lige nøj nok, det er lige nøj nok. Okay. 6 zombier og en creeper. Jeg har synes 1,5 liv tilbage. Du har ikke noget liv. Ja, det er meget sjovt. Hvad er nu den der Kim Larsen sang? Ja. Det ved jeg ikke. Der er... Ramhus Flash. Nej, det er ikke den der 3 små kineser på Ramhus Flash. Cap. Ja. Der er ikke tid til Kim Larsen sang lige nu. Jeg er seriøst in trouble. Ej, der er vand, det er vand, Jan. Det er vand, Jan. Jeg drukker mig selv nu. Jeg dør nu, Jan. Hvis du dør, mens jeg står i en helt nøj situation. Nej, Jan, jeg kan ikke se noget. Der er vand over det hele. Ej, nøj. Nøj, Jan. Hvorfor fanden er der også vand, altså? Jeg tror du har sat den til at være uden vand. Jeg kommer ikke op herfra, Jan. Der er vand over det. Fuck, altså. Du er fandme en idiot, Jan, du er. Nej, Cap, jeg prøver seriøst at komme på en løsning for at komme ud herfra. Jamen, nu er der også skelet efter mig. Hvordan fanden skal vi komme op herfra, mand? Jeg kommer. Jeg tror endelig, jeg kommer væk fra dem. Vi kan jo ikke bare hokus pokus, og så er vi op. Det her, det er du. Tak for hjælpen, Cap. Du var lige ved siden af mig hele tiden. Nå, hvor fanden er du været hen? Jamen, jeg... Sex, zombie og en creeper. Cap, ikke mere den sang. Nu skal vi så bare op. Jeg hygger mig bare. Nu kommer der vand, Jan. Se, det er det, jeg siger. Jamen, så tager jeg den her, og jeg smutter. Ses, Cap. Du kan sgu da ikke nå op der. Jo. Arh, det kan du så ikke, Jan. Jeg er op nu, Cap, og det er dag. Og hvorfor fanden er det ikke så højt op? Jamen, jeg kan også. Du skal bare svømme. Skynd dig. Hold jamen, mit tastatur, det kan jeg jo ikke. Mit tastatur, Jans. Jan, hold shift ind, og så bare op. Ja. Nej, shift, så ryger jeg sgu da ned i bunden. Du skal pege op. Det gør jeg sgu da også, Jans. Det gør jeg også, Janni. Nu svømmer jeg nu opad. Jeg er på vej op, Jan. Så ryger jeg mit tastatur ud. Jan, jeg er så meget på røvballerne lige nu. Er det en zombie, der er lige der? Er der kraftig mig en zombie hernede, Jan? Kan jeg komme nu? Ja, Jan. Jeg er på vej op. Nu kan jeg ikke mere ilt. Ej, Jan. Ej. Jeg giver det fucking pis, Jan! Det er pisspil, det her! Det kan jeg love dig for! Jeg kan love dig for, at jeg tager min diamond tilbage. Den svømmer lige så fint. Ja, det må du se, mand. Ved du hvad, Jan? Jeg kan ikke lide dig. Nu må du finde tilbage til mig. Jeg respawner. For du har ikke lavet en fucking ski. Du har ikke engang lavet en seng, jeg kunne sove i. Jeg respawner, så finder du kraft det med mig, Jan. For jeg giver ikke komme tilbage. Det er det sidste gang, Jan. Jeg slår dig ihjel næste gang, jeg ser dig i det lortspil her. Lød det ikke meget sejt at sige? Jo, men det synes jeg er meget voldsomt. Du finder mig, Jan. Jeg kan ikke mit tastatur. Jeg giver, Jan. Kraft, det er utroligt. Ja, så bare svøm op. Du kan nok nå det. Ved du hvad, du kan... Hvordan gjorde du det? Ja, det er eneste gang, vi gør det der, Cap. Det er meget sejt. Ja, det snakker vi ikke om mere. Jan, jeg er så nødt til at gå nu. Ja, du får det. Hvad? Jeg kan ikke spille mere. Mener du det, Cap? Jeg tror vi skulle længere. Ja, men det er da ikke min skyld, at du ender med at slå os alle sammen ihjel. Så må vi bare spille videre næste gang, jo. Ja. Nej. Jeg tænker seriøst på det samme. Det er fordi, vi er ligesom sådan søskende.